Jeg vil sige det på den måde. Hun lod sig i hvert fald ikke sætte på plads af mændene. Ja, professor emerita i kunsthistorie Lise Bech husker tydeligt sin mentor. Else Kaj Sass var den første kvindelige professor på Aarhus Universitet, og det krævede sin kvinde. Else Kaj Sass var internationalt orienteret, og hun arbejdede for at bringe sin viden i spil i samfundet. Else Kaj Sass blev den første faguddannede leder af Aarhus Museums kunstafdeling, og med sin lange museumserfaring skabte hun på kort tid grundlaget for det nye Aarhus Kunstmuseum i Vennelystparken, forløberen for det nuværende AROS. Hvis jeg skal være rigtig fræk, så vil jeg sige, hun bragte kunsthistorien ud over Valby Bakke og ud af sin egen lærers og forgænger Christian Ellings skygge. Og nu lægger Else Kaj Sass også navn til en ny pris på Aarhus Universitet. Else Kaj Sass-prisen, som hylder forskningsformidling, samarbejde og innovation. Prisen uddeles for første gang ved Universitetets årsfest i 2023.